Ja, så er vi klar til Hammerslag igen. Vi er flyttet fra Limfjordsområdet og ned til Midtjylland, nærmere betegnet til Sønder Omme, Grindsted og Varde. Og vi starter et par kilometer uden for Sønder Omme med et nyrestaureret, nedlagt landbrug. Og det er nok nærmere et husmandssted. Og Erling Nielsen, det her sted her bag dig, som jo er restaureret for mange penge. Ja, det er det. Det kan man godt sige. Hvem bor sådan nogle steder her? Jamen, det gør typisk jo lokalbefolkningen, og det er folk, der har deres virke i området, i nærområderne og lidt længere ud i de omkringliggende kommuner. Og det er såvel selvstændige erhvervsdrivende, det er lønmodtagere, og det er deltidslandbrugsfolk osv. Så det er alt i alt kan det betegnes som folk, der har deres virke her. Ja. Men når man så flytter hertil, er der nogle store virksomheder, som trækker folk til udefra for at bosætte sig her? Ja, altså i selve Grindsted Kommune og også i Sønder Omme by har vi nogle pæne virksomheder, blandt andet Sønder Omme Maskinfabrik, der laver ommelifter, og i Grindsted har man jo den store Danisco-koncern, ja, som beskæftiger 800-1000 mand. Og så er vi jo i infrastrukturen, den er jo fin, og man kommer nemt til Sønder Fælling, til dør- og vinduesfabrik, og man kommer på Lego og Brandtex i Brande med andre virksomheder. Det lyder som om sådan en bolig som den her bag dig, den smutter som ingenting. Ja, det gør den også, det er helt sikkert. Hvor hurtigt er det gået? Det er gået så hurtigt, at han har været til salg i 14 dage, og allerede inden for de 14 dage var der minimum 5 interesserede seriøst. Der er godt. Ja. Hvis vi nu har vores skala fra 1 til 10, hvis vi tager sådan landområderne, hvordan ligger den her så? En ejendom som den her område her, det vil jeg karakterisere ude i landområderne i skalaen på cirka 7. På 7? Ja. Tak. Og inden vi går i gang, skal vi have præsenteret de to hold, der er gengangere fra sidste program. Vestholdet er to mælere fra Danbolig med Jesper Andersen fra Lemvig og Henning Gidsø fra Odder. Østholdet er to mælere fra Sjæl Orlof, Anne Mette Lyng fra Bagsvær og Peter Sepstrup fra Brøndshøj. Vi er 2 kilometer fra Sønder Omme, og der har vi denne pragtfulde tidligere landejendom eller husmandssted. I kan se herinde på pladerne, der er lidt lysere plader herhenne. Her har man forlænget huset i forbindelse med renoveringen, som startede for 4 år siden også. Netop er afsluttet. Ja. Pæn ejendom. Ja. Det er helt sikkert. Nye vinduer, nye døre. Det er der også. Jamen jeg kan sige, at allerede nu alt er nyt. Det er fuldstændig pillet fra hinanden og bygget op igen. Jeg lige vil sige, skuret herover, sådan så det næsten ud før. Nå. Køber har besluttet sig for at hive det der ned. Ja. Så I skal nok ikke tillægge det noget værdi. Nej. Ved vi, hvad det er for nogle købere, der er på banen her? Det er forholdsvis lokale mennesker. Yngre mennesker. Ja. Det vil sige, det er til helårsbeboelse. Der er helårsbeboelsespligt på, ja. Det er der. Og det er jorden, vi ser. Det er nemlig rigtigt. Altså, du har haven lige omkring huset. Ja. Kommer der noget af den her. Og så lige så langt øjet rækker næsten ned til skoven. Ikke helt, men næsten ned til skoven. Med skæld over ved den pløjede mark. Skæld herover ved græntræerne. Og det er agerjorden, de 3,5 tønder land agerjord, altså landbrugsjord, som kan dyrkes. Så ligger lidt mosearealen og lidt eng hernede. Okay. Og så er der 2 tønder land skov i grænskoven herover bagved, og det er fredskov. Er det brugt til noget formål? Nej, altså jeg vil tro, at jeg ved ikke, om landbrugsjorden har været lejet ud, men der er ikke nogen lejekontrakt nu i det her. Der er ikke indtægter. Men det ser ud til, at der er sokkel. Hvornår er det opført? Før 1900. Ja. Før 1900? Ja. Okay. Og det vil sige... De har lavet en ekstra sokkel, kan du se, der for at frontere. Det er sikkert været på et eller andet tidspunkt. Man har jo forlænget næsten omkring lampen der, så hen, ikke? Ja, hen. Og der er de så understøbt den sikkert. Ja. Selv jeg er flyttet. Her for nylig, for et par dage siden, så... Der har lige været overtagelse. Ja, det har der. Det har der. Der er gulvvarme overalt, hvor der er klinger. Ja, okay. Selvom der er radiatorer. Nå, det var fro, så. Jo, men det er en VVS-mand, der har sat huset i stand. Det forklarer det. Brug store armbevægelser. Der kommer man lidt af museler. Det er jo nystand til at pulse den. Det er simpelthen bygget op fra grunden, og så overalt. Har man nogen tal på investeringen? Hvad der er ja, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Ja. Kan du så ikke lige være sød? Og det er mange penge. Er det det? Nej, det ved jeg ikke. Altså, det kommer jo ind på... det er selvfølgelig delt, hvis du brækker arbejdsløn. Jeg har kun, hvad der er brugt af materiale. Ja. Men jeg vil sige så meget til jer. Hvad tror I, det her hus har kostet, før man gik i gang? Det skal vi fortælle dig, når vi har set det. Det skal vi lige... vi skal have et større overblik, inden vi lige kan sætte tal på. Men det har formentlig ikke kostet ind på 100.000. Han har jo fået det i nakken. Jeg vil sige det sådan. Det er sådan en hjælp, jeg giver. Det koster over 400.000. Nå, ja. Da det stod faldefærdigt. Da man overtog det, ja. Okay. Og det her, det er så... Det er faktisk forgangen. Det er forgangen. I er velkommen til at gå ud og kigge. I er velkommen til at gå ud og kigge og se, hvordan det føles. Ja. Så er vi her igen. Så er vi der igen, ja. Jamen, det er altså, det er en flot ejendom. Det er rigtig flot ejendom. Sænktagerne. Ja.
Det er rigtigt. Glasvæv. Ja. Glasvæv. Ja. Jeg skal sige, på loftet, som jo er uudnyttet, ja. Vil køber i stand sætte og lave beboelse deroppe også. Ja. Ja, der er ikke sjuske med noget som helst. Det kan man ikke sige. Det er altså, kunne man tro, soveværelse med skabe. Ja. Der er indbygget skabe og formentlig støbte gulve igen. Støbte gulve, ja. Er der ofte boliger til salg her i området? Altså, det ved jeg ikke 100%, men jeg ved, at når ejendomsmægleren har noget af den type, ikke nødvendigvis restaureret på den her måde, men restaureret sat i stand og sådan ting, så er det væk så hurtigt her. Ja, så er det væk så hurtigt. Hvad var liggetiden for øvrigt? Var den 14 dage igen, som vi har hørt om? Nej, en uge. Og der var 4-5 potentielle købere. Okay. Fik de så mere, end de forlangte, eller fik de prisen? De fik prisen. Ja, man har ikke lavet en form for auktion over. Du er alt for barnet. Ja, her kan man da munde sig, må man sige. Det er noget af et badeværelse, må man sige. Det er noget, der vil noget. Ja. Det er noget, der vil noget. Spændt varm også, og to op i spagen her. Og man ovenkøbet laver trapper op til den, så man ikke går og falder. Ja, og det er jo en ting, man skal være meget på passe med. Og der kan også mærke, at det er en blød fugl, der er her. Fordi altså, kommer der først vand dernede ved at stå bagved, så sker der ting og sker, så kommer der rørskade. Ja. Det er helt sikkert. Nå, du mener den her fugl her? Ja, fuglen hen der. Ja. Men det er jo sådan noget her, hver maler godt kunne bruge i sit eget område, ikke? Ja, det er det. Det her, det er virkelig, det er en fornøjelse at vise frem sådan et hus her. Ja. Er det købt med henblik på at sætte i stand og så sælge videre? Nej, der er en skilsmisse. Nå, okay. Det er meget moderne, at man sænker køkkenbordpladen med kogeøg og sådan noget. Nogen mener, at det er en god arbejdsstilling, at det kommer derned. Ja. Så kan man få tørt hår samtidig. Ja, den sætter lidt uheldigt der. Hvis I kigger ud i bryggerset her, prøv lige at gå ovenpå her, så tag lige et blik, og så kan man se, at der er jo et kæmpe areal deroppe, som virkelig kan få et kig værd. Ja, det er der. Og så er der mulighed for med spærrekonstruktion? Ja, det er der. Der er rigelig mulighed. Der er forberedelser på spærrekonstruktion, så man kan gå i gang. Hvis man har sådan noget, som man kan se, der er attraktivt, hvorfor så laver man så ikke en auktion over? Ja, det er ikke så let. Det kræver faktisk, fordi at en auktion, så siger man, jamen, hvis du siger, at de kan aflevere et bud, er det så kun et, eller må man bagefter komme med 5.000 ekstra, og hvad tager man af forbehold og alt sådan noget? Jamen, man har så noget udbudsmateriale, og så kan man sige, når man laver byrenoveringer, og det er ofte laver byrenoveringer, så laver man da udbudsmateriale, og så byder man derefter, så har man en minimumpris, og så byder man derover. Jamen, men er det så kun første gang, eller må du byde anden gang? Nej, du må byde én gang. Okay. Det vil jeg da mene, hvad der er reelle. Ja, lige netop, ja. Det sker da oftere, end det har gjort tidligere, ja, men jeg tror, det er mere østpå. Altså Men far kan selvfølgelig være, hvis det er sådan, det ikke bliver solgt, så dør huset. Ja. Det er svært at komme tilbage igen. Hvis ikke sælger er tilfreds med nogle af de bud, der kommer, så er man godt nok på den. Så er det svært at komme tilbage. Og ofte så gør man nok også det, man fastsætter i hvert fald en minimumspris. Men jeg vil umiddelbart tro her, vi ligger omkring lige under 1,5 million, eller er vi over? Altså inden vi gik ind, der var jeg på omkring 1 million. Men når vi så får de oplysninger her omkring jord og... Men du skal stadigvæk, der skal offres penge for første sag. Ja, det skal der. Første sagen vil også koste i hvert fald 250.000. Og jeg tror, vi skal op i nærheden af de omkring 1,2. Tror du det? 1,2, altså jeg synes, at vi er tæt på, hvad det er. Ja. Det ligger stadigvæk ude på landet. Det ligger stadigvæk i et lavprisområde. Ja. Hvis du tager almindelig villa, han så ligger de i hvert fald 300-400 under vores. Ja, men så er vi også i det niveau der. Ja. Det siger vi. 1.150.000. 1.150.000. Umiddelbart, jeg er på omkring 1,4. Jamen, så skal vi sige det. Rundt 1,4. Skal vi holde den på det? Det gør vi. 1,4 tager 1,4. Sådan. Ja. Det er sådan, at jeg begynder nu med den laveste vurdering, og det var Vestholdet, der sagde 1.150.000. I var højere op, I sagde 1.400.000. Ja. Men så dyrt er det ikke her. Er det ikke det? Nej, desværre. Det er solgt for under 1 million. Det er solgt for 995.000. Det er ikke rigtigt. Det er rigtigt. Det er for billigt. Du sagde også, det blev solgt på 8 dage. Ja. Jeg sagde det, blev solgt på 8 dage. Ja. I var 450.000 fra, I var 165.000 fra. Jeg skal så sige også lidt til jeres retfærdighed, men det er jo sådan, ejendomsmægler har været med til at vurdere det. Vedkommende, som har sat det i stand, har sat lidt til på det. Han har brugt over 500.000 i materialer, har givet godt og vel 400.000, og så er der altså ikke noget til arbejdsløn i 4 år, eller noget som helst. Så man kan sige, det er et billigt hus, men det er ifølge ejendomsmægleren prisen her omkring. I fører 1-0, og jeg vil love jer nu, den næste opgave, det er ikke på landet. Er det rigtigt? Ja. Vi glæder os. Så er vi rykket til Grindsted by.
Og ja. Her har vi vel nogle andre priser ind, eller? Ja, det har vi, og priser, det er alt er jo relativt. Og hvis man spørger, om vi har fornuftige gode priser her i Grindsted, så synes vi efterhånden, vi er godt med. Og, det er du nødt til at sige som maler. Men, ja, det er, ja, det er rigtigt. Vi kunne også prøve at sammenligne lidt. Det har jo næsten altid været sådan, går vi længere over på østkysten, så har vi ligget noget tilbage, men i de senere år, der er vi kommet rigtig godt med. Hvis vi nu tager kvarteret her, altså omkring Sønder Boulevard, som vi er i nu, ja. Så er det jo et børnerigt kvarter, kan jeg se. Det er det, ja. Det er et lille smørhul. Området her har været under udbygning i de seneste 15 år, mere eller mindre, og er under fortsat udbygning. Og her har man faktisk, springer man på cyklen, så har man 5 minutter til alt, og det er alle idrætsfaciliteter. Det er enhver form for skoler, og hvad man ellers kan tænke sig af servicefaciliteter, det har man her. Og det er forbundet med et godt net af stiforbindelser, så det er et sted, hvor folk de trives og fungerer godt. Op på din, eller vores berømte skala fra 1 til 10? Der vil jeg sætte skalaen til, eller på skalaen vil jeg sætte den til 8 i forhold til 10. Har I været i Grindsted før? Nej, jeg har ikke. Det har du ikke? Jeg har ikke. Er det debuten? Det er debut for Grindsted, ja. Jamen så har jeg en lækker bolig til jer her. Ja. Okay. Som ser sådan ud. Ja, det er den også. Den er velholdt ja. Hele vejen igennem. Det kan jeg faktisk sige allerede nu. Ja. Og det er carporten, vi kommer tilbage om lidt. Ja. Det er et givehus. Givehus? Som dog har fået sådan et individuelt præg i det, man selv har været med til at omforandre det der traditionelle typehus. Ja. Og en lille grund. Men, og der igen, det er rimelig. Det grønne er ikke kommet helt op i højden, men det kommer det jo. Det bliver en usignet have hen ad vejen. Det ja, altså nu kan man jo også sige, at den er klippet godt ned. Ikke? Altså, man har jo nok holdt den ned med vilje. Ja. Det er ligesom om, at alle husene er meget åbne. Ja. Og hvad er vi? 6-7 år tilbage i tid, ikke? Ja. Med byggetid. Det virker som et meget eftertragtet kvarter i området her. Ja, så er der et redskabsrum her. Der er et lunt redskabsrum. Der har man så også en del røginstallationer og fjernvarmen. Ja, det er jo sådan set smart nok, at man har det herude, for det betyder så også, at det altid er frostfri og tørt herude. Og tørt herude. Ja. Sælger har fået dofte ja. Og været med til at vælge materialer og sådan bryggers. Ja. Praktisk vaskesøjle. Ekstra vask. Ja. Ja. Der er vel også varme i klinkerne, kunne jeg forestille mig. Der er oplyst, at der er blevet kun varme i badeværelset. Der er kun varme i badeværelset. Pigmenterede lofter og ja. Jamen det er jo helt op 98 niveau. Ja. Ja, det er et nyt hus. Det kan man sige langt du kender vejen, ja. Så er der et rustikt badeværelse her. Ja. Nydeligt. Er det sådan man bygger huse i dag også, altså materialevalg? Det er det. Herre. Nøglerum her, ja. Ja. Er det noget man bygger i nyere huse i dag på samme måde? Eller bruger man kogeøerne der? Det er lidt forskelligt. Det er så individuelt. Jeg synes, det er mig, som er gør det i dag. Det er et dejligt rum her, ikke også? Ja. Og udgang til terrassen herfra også. Og, og det er også regulært. Det vil sige. Ingen skab, men godt kvadratisk alligevel. Ja. Jamen, der er jo ikke så mange kommentarer at sige til sådan et hus her. Det taler jo nærmest for sig selv. Ja. Det er lige til at gå til. Ja. Og ikke til det tilsvarende. Skal jeg flytte? Nej, det er jo så I kan komme ind og se, hvis I vil. Ja, jamen det er og der er så skabe, ja. Det vil sige 3 regulære soveværelser. Men ikke så stor stue. Nej. I vil godt have en større stue. Ja, men man søger at spise deroppe i daglig også når man er gæster. Ja. Så er det noget, der sådan eftertragtes store stuer og store rum? Nej, men altså man kan sige, at det går lidt ud i det hele her, ikke også? Altså at du har ikke en stue for sig, altså nogen ville synes, det er alle ti, og andre ville synes, at det er et minus. Ja, nu kommer vi så ind i soveværelset. Ja. Kommer ind her i et stort soveværelse med skabsplads her. Okay. Ja, rigeligt stort. Ja. Og så har de og så er der badeværelse, ja. Ja, så er der så badeværelse, som vi kan komme til at gå ind i. Ja. Dejligt. Stort badeværelse. Men er du glad for farver her? Det er skændt. Ja, der er lidt af hvert. Det er det rustikke. Det er løftet op. Ja. Det er pænt. Ja. Kan det ikke være farligt, når man sælger et hus, at have mange farver? Man kan jo risikere, at det ikke lige rammer sælger. Mere neutrale farver er vel en fordel? Nej, det ved du da. Der skal altid males. Når først der bliver pillet ned af væggen osv. Man kan sige, at det er da nemmere lige at stryge en hvid væg over frem for sådan orange. Men det gør jo også huset varmt og hyggeligt, ikke? Vi skal da i hvert fald over 1 million. Skal det ikke være ret meget? Der er 144 kvadratmeter. I bolig? Ja.
i bolig, ja. Og 6 gange det bliver 142, hvis jeg skal være helt nøjagtig. 142. Ja. Og så kommer carporten og riskerne, ja, også. Men den kan godt ligge måske lige under kanten af 1 million. Det er jo ikke afvist, men i stedet mellem 1 million og 1,1, det tror jeg. Ja, det tror jeg. Jeg vil sige, umiddelbart så bevæger jeg mig på omkring med en kvadratmeterpris, som jeg kunne forestille mig, det koster her i mig. Vi er i Grindsted, så er vi på, jeg gætter på omkring 1.250.000, plus minus. Jeg ved ikke, om du er nogenlunde enig. Jo, grunden ligger sikkert på et par 100.000, halvanden. Ja. Nu er vi jo 200.000 herude max. Hvad siger vi så? Jeg kan næsten ikke få mig selv til at sige under 1,3, men det tror jeg faktisk. Ja. Vi må afklimatiseres. 1,45. 1.045.000. Ja, lad os gøre det. Skal vi sige det? 1.045.000. Ja. Skal vi holde fast ved 1.260, og så siger vi? Ja, 1.260. 1.260, ja. Det siger vi. Vi skal have resultatet. Ja. Nu har vi jo set det. Vi er nødt til det. Og Vestholdet sagde 1.045.000. I var højere op. I sagde 1.260.000. Men det er solgt for 1.250.000. Det og det havde du rent faktisk i dit hoved flere gange. Vi havde det inde på banen. Hvorfor holdt du ikke bare på det? Ja, men vi er jo to. Fordi jeg blev. Vi skal 10.000 fra, og I var 205.000 fra. Ja, vi er jo gode til det. Ja, fint. Nu begynder vi at være på hjemmebane. Jeg tror på dig nu, Annemette. Vi er væk fra Limfjorden. Du sagde, at det der med meget grund, det kan I ikke. Men 701 kvadratmeter, det går. Ja, der var heller ikke så meget ære i jorden her. Der var ikke meget ære i jorden her, nej. Men det betyder, at det bliver det spændende, når vi skal i gang med den sidste opgave. Nu står det nemlig 1-1. Vi er nu flyttet lidt længere vestpå til Varde. Hvor attraktivt er det at bo her i forhold til Esbjerg og Grindsted? Jamen, Varde er en attraktiv by i forhold til Grindsted og Esbjerg. Og det hænger nok sammen med, at det er en købstadsby, der er et købstadsmiljø. Det vil sige, altså det gamle miljø, det har man ikke i, det har man i hvert fald ikke i Esbjerg. Det er jo en rimelig ny by. Ja, det er korrekt. Det er i hvert fald ikke på samme måde som her i Varde. Nej, fordi det kvarter, vi står i her, det er rent faktisk et kvarter, som vil der starte omkring 100-skiftet. Ja, det er korrekt. Den bolig, vi har her bagved os, halvdelen af den i hvert fald, er fra 1905. Og den har du solgt nu som et dødsbo, altså med ansvarsfraskrivelse. Det vil sige, at man kan ikke komme bagefter og sige og komme og kræve et eller andet på grund af fejl og mangler. Man køber det som beset. Hvad betyder det for prisen? Ja, det er korrekt. Man køber det som det er. Og det har nogen betydning for prisen, men nok ikke ret meget, fordi det, der er afgørende her, det er beliggenheden. Det vil sige, at du har solgt det hurtigt? Det er solgt til prisen, og det er faktisk solgt omgående, ja. I en skala fra 1 til 10, hvor ligger vi så hen her? Jamen, jeg vil tro, vi ligger op i nærheden af 10. Jeg vil tro, vi ligger omkring 8. 8 her? Ja. Har I været i Varde før? Nej, vi har aldrig været i Varde. Det er debut. Det er en hyggelig by. Ja, det er helt sikkert. Ja. Hvad kan tilbyde? Jamen, hvad kan tilbyde alt? Altså, det er en lille købstad, en hyggelig købstad med 19.000 indbyggere i kommunen. 19.000? Ja, 18-20 km til Esbjerg. Og mange. Så er vi jo tæt på storby. Ja, men huspriserne er lige så høje her som i Esbjerg. Er de det? Ja, og det er de rent faktisk, fordi faciliteterne i byen. Ja, men man har jo ikke en gammel bydel i Esbjerg, det er jo en ny by. Ja. Man har slet ikke sådan nogle huse her i Esbjerg. Og mange pendler til Esbjerg, der går herfra. Tog og bil eller bus hver halve time. Okay. Du kan komme til Billund, ja. Der er Varde Kaserne, der er Oksbøllelejren derude, ja. Og der er ikke ret langt ud til nogle rekreative strandarealer ved Blåvand og Vejers. Vi starter i kælderen. Ja. Gør vi. Og ned her. Flot gammel trappe. Ja, det er det. Det er et meget flot hus på mange måder. Ja. Der er, selvom det er et dødsbo, så har man valgt at lave en tilstandsrapport. Ja. Og det er jo ikke helt ufornuftigt, vel? Nej, det er meget fornuftigt. Der er stadigvæk lidt usikkerhed omkring retsstillingen. Så. Ja, fordi altså, selvom man siger ansvarsfraskrivelse, så har man jo ikke ret til at forholde ting, man ved. Nej. Vi har indkaldt også alle vores, også selvom det er dødsbo. Det gør I. Det er gammel vælving, ja. Det er lidt, det er ikke ret tit, man ser det i et almindeligt parcelhus. Nej. Er der mange punkter i rapporten? Jamen altså, jeg kan godt begynde at læse op, men så er man nok ikke tid til at se huset. Nej, lad os lige tage det væsentlige. Der er spær og lægter, der skulle man undersøge nærmere. Og det har man gjort, og det har køber gjort for at sikre sig, at der ikke var røget svamp i huset. Ja. Der er røget svampforsikring. Der er ikke lavet et nyt forsikringstilbud. Der er K3, altså de kritiske skader, det er omkring inddækning, og det er hele taget, der er noget galt med. Der er masser af fugt i kælderen, og også nogle steder ovenpå. Det er ikke det eneste toilet, der er her, vel? Der er et til. Der er et til. Lidt rum herinde. Så er vi
Der er 93 kvadratmeter hernede. Ja. Der er højt nok. Og en gammel, som så er blevet isoleret. Men altså, det her ville jo ikke kunne anvendes til beboelse. Nej, det er jo rent kender. Det ligger under gaden. Så det er... Men derfor er det dog store kælderrum. Det er nogle store kælderrum, jo, og det er også et god højde. Og så kan man sige, at sådan noget som... Ja. Ja. Det skulle nok ikke have gjort. Ja. Altså, men du har vel en forsikring der. Ja. Det er jo sådan... Jamen, sådan altså, lidt og porøst. Vi prøver at tage bagudgangen her, og så prøver at se det lidt fra den anden side. Der har vi carporten, hvor man så kan køre den vej ind. Okay. Og det er faktisk det er ikke mange af byhusene, der har mulighed for at parkere. Så her kan I så se, der er altså sat nye vinduer på et senere tidspunkt. Men der er mange, der er punkteret. Ja. Til den anden side også. Ja. Men kunne man ikke forestille sig, hvis man vil sætte det her i stand, og så skifter man til de gamle palæruder? Så kan I se, der er nogle fugtproblemer herinde. Jeg tror lige, du skal lukke døren, når Peter er kommet ind. Så bliver jeg lige herude først omgang. Ja. Men det er jo igen. Man lukker fuldstændig til med skabet der, ikke? Mangler udluftning. Nu er der en væsentlig del af det i hvert fald, ikke? Også der er nedløb. Ingen isolering og så videre. Okay. Ja, ja. Okay. Der skal også bruges nogle penge her. Så er der næsten det originale køkken, kunne jeg forestille. Det tror jeg som ikke engang, det er. Det er det ikke engang. Ja, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke, det her det er fra 1905. Jeg tror... Det er fra 50'erne. Ja, det er nyere igen. Det er restaurant. Ja. Men der er der gas, det er blevet moderne i danske køkkener i dag. Ja, det er der mange, der foretrækker. Men det er der stadigvæk et godt rum til at kunne lave spisekøkken, hvis alt bliver væltet herude. Ja. Og sådan et lille skab til marmelade og konserves og hvad det ellers skal være. Hvad med pinsepakken? Den har vi jo hørt så meget om. Ja, det har vi jo. Jamen, altså det har det betyder der noget. Det betyder noget. Men det er ikke... Ved folk, hvor meget det betyder? Ja, det gør det godt. Oplysninger allerede i forbindelse med, at man udleverer en satsopstilling. Det skal vi jo gøre. Og man kan sige, at det er jo ikke fordi, det betyder så meget på de der hus op til en million. Det er jo der, hvor du begynder at få topskatten. Fordi ellers der betyder det andet, man kan sige, at jeg vil næsten påstå, at huse omkring en million og nedad, der betyder det ikke ret meget. Du kan se herinde, Peter. Hvis du vil se, ja, det er lidt nemmere herinde. Jeg gætter på, at det er de gamle brede fyrretræsbrædder. Det er nemlig fyrretræsgulvet herinde. Det er jo en gammel herskabestue, det her. Ja, ja. Hold da op. Og der er, ligesom der er flere lag til Peter, så er der også flere lag gulvtæpper. Ja. Det er jo synd og skam gennem de der. De skal bare frem. Her er husets mest moderne opvarmning. Ja. Den er ret i her. Alle de andre, det er de gamle støbejern. Det er de gamle støbejern, ja. Men igen, prøv at se det i en 40'er. Ja, det er godt nok frisk. Ja, det er meget frisk. Gynger det nogen steder? Nej, det synes jeg ikke, det gør. Nej, det knirker lidt, men det skal gulvet næsten i træ. Ja, ja. Det er også... Det er altid lidt orm i det. Hvad? Er lidt orm i det. Kommer vi op til første salen her. Ja, det, der er en masse fugtskader her. Vi kan se her, inde der er rundt omkring i hvert fald. Ja. Ikke? Må vi nok hellere. Sådan. De vil sikkert være glade for, at du giver et nap med. Ja, nu må vi. Det skal nok ned. Vi må efterlade det om. Ja. Ja, jamen formentlig skal det jo renoveres sådan ret kraftigt. Ja, det må man gå stærkt ud fra. Ja. Hvis I vil se det nu på loftet, så er der sådan en høj skum derhen. Godt nok isoleret her, hva'? Der kunne man så udvide, men det er der jo ingen grund til. Der er jo rigeligt. Så også et gammelt vindue her. Men det er jo klart, at altså, Jesper, når du skal til at lave taget, så er det jo ingen... Tager man jo det med. Men altså, det vi skal huske på, det er jo nedenunder, var det jo ingen badeværelse anden del i kælderen, så har vi det her op. Ja. Hvis man kan sige, at... Ja. At det er badeværelse, var lige ved at sige, der er ikke engang... Der er ikke noget. Der er ikke brus anden del i kælderen, og det er fordi, det ikke er lavet til gulv, kan jo ikke... Så er der jo her to rum en suite. Ja. To sådan meget regulære rum. Ja. Og også trægulve heroppe. Ja. TV-installationer. Ja. Men det er tydeligt. Prøv at se loftet også, der har virkelig været problemer med taget. Ja, det har det. Vil du have en pris af os?
hvis I har en, så... Det har vi ikke. Der er mange kvadratmeter, men der skal bruges mange penge, ikke? Der er utrolig mange muligheder, og jeg blev lidt overrasket over den store baghave, som I så får. Der er typisk kun en lille gårdhave forbundet med sådan et byhus. Ja, men det kan jeg så sige, at det er der ikke i det kvarter. Der er have til dem alle sammen. Ja. Så det er der ikke noget specielt i. Det er der måske, hvis du kommer ind på den anden side til titallet, til de små byhuse. Ja. Der har du knap så mange kvadratmeter. Ja. Men vi ligger omkring en million, ikke? Jo, det er der ingen tvivl om. Men altså, jeg vil sige, sådan et hus i mit område og i det kvarter her, det vil i hvert fald ligge på omkring 600-650 hos mig. Men altså, vi har ikke ret meget i mit distrikt, som man kan sammenligne med sådan noget som det her. Men altså, jeg vil tro op også, så vil det alligevel nærme sig en lille million. Jeg tror, vi skal et stykke under en million, måske. Det tror jeg. Ja, det kan vi prøve at se. Vi har en grundværdi på 100 og... 875.000. Det er måske også for meget. Jeg ligger på 950.000, så kan vi jo så se, om vi skal lave en cocktail og blande den, og så... Kan vi sige 825? Det kan vi godt. Fordi det her, det er ikke til at... Det synes jeg er svært at vurdere, sådan noget, som det her, når man kommer så langt fra og kommer ind i sådan noget lige pludselig. Jeg har meget svært ved at gå under 800, så vil jeg hellere sige 825-30.000. Det er for meget, tror jeg. Men, Det kan godt være, at jeg overvurderer Varde. Varde by, men der er da alle muligheder her. Jamen, for du skal også... Du slipper hurtigt en halv million, og så er du ikke noget, så er du ikke færdig. Og så er du oppe i 1,34 stykker. Vi skal holde fast i det, vi har bestemt. Vi siger 825. Okay. Jeg tror, vi skal have et tal nu. Skal vi holde den lige under 800? 795. Så har vi altså også bevæget godt. 795. Ja, hvad siger I? Jamen skal vi? 785. Skal vi holde os på det? Hvad? 785. Jeg slår med håndkanslag. Ja, herrens mark. Hvor er din hånd? 790. 790. Okay. Ja, så nåede vi til vejs ende i Varde. Og den letteste opgave af dem alle sammen. Ja, højt sandsynligt. Ikke? Ja. Østholdet sagde 790.000. I sagde 825.000. Så I var jo tæt på hinanden. I var meget tæt på hinanden. Og I var dygtige, synes jeg, trods alt. 763.000. 763.000. Kontant. I var 62.000 fra. I var 27.000 fra. I var meget højt op på et tidspunkt. I var omkring millionen, og så ved jeg ikke, hvordan I fik jer sparket ned. Jo, jeg tror, det var dig, Annemette, der begyndte at lægge håndværkersættene sammen, og så kom ned, ikke? Ja. Tæller det hurtigt. Du har allergi på fugt, det må være noget i det. Ja. Ja. Ja, vi var faktisk også i tvivl. Vi kunne godt sætte. Jamen, det er jo så tæt på. Det er med ære, I sagde godt point her. Men det er en spændende bolig. I tog vest på, hvor I fik revanche fra sidste program. Så fik I 2-1. Det skal I have en præmie for. Tillykke. Og I har jo frosset på den her tur her. Nogen? Nej, den er da flot. Det skal ikke spille. Hold ejendomsmæglere, som godt nok begge er på udebane. Frode har nemlig taget den med til Korsør for at lege hammerslag. Hammerslag præsenteres af Danica Forsikring. Hammerslag er flyttet til Sjælland. Vi er lige på den anden side, Storebæltsbroen, nærmere betegnet i Korsør, hvor vi har fundet et dejligt lille hus fra 1911. Og som sædvanligt, så er det sådan, at det hold ejendomsmæglere, som kommer tættest på husets kontantpris, det hold får et enkelt point. Så enkelt er det. Men inden vi går i gang, så skal vi have lidt at vide om Korsør.